Tør du, Lars? Er det... Hvad gør man? Jeg har sat den på idiotmål, eller hvad? Så kan det være 800. Nej. Prøv nu. Skal vi stille den lidt højere op i tomgang? Eller gik den for magert? Nej, det var 70. Okay. Jeg synes slet ikke med, hvordan man vil sidde eller noget. Du må faktisk gerne prøve at give en lille smule gas. Ja, det spiller mig. Ja, det kan være, du skal prøve at starte den, og så prøve at lege med gassen, for at se, om den virker. Hvem er det, der har designet på dagen? Hvem er det, der har designet på dagen? Jeg ved ikke, om det hjælper. Så prøv at starte, og så lige lave det. Prøv at koble ind. Det kan jeg godt lide dog. Og stop. Fint. Det virker da fint. Altså, jeg er bange for, at hun på et eller andet tidspunkt bare giver mig fuld speed. Så prøv en gang til, Lars. Jamen, det er fordi, at hjulet triller jo. Det går. Skrider du stadig? Ja. Så prøv at komme lidt op i fart, og så start motoren, og så lav et gearskift, så kommer lidt op i fart. Nej, du tror jeg bare på at skifte gear. Det gør lidt. Ja. Skal jeg så komme ud også? Nej. Og så vil du prøve at starte igen. Ja. Der er et eller andet her, der ryger og drypper. Er det? Hvorfra? Der drypper derfra. Der er vand. Ja, der ligger vand nede i bunden der. Ja, det er også fordi, der er 2 cm gods, der lige skal varmes op. Men vandsystemet er utæt. Ja, det drypper ud der. Og den der. Jamen, Annemette har prøvet at sidde i den. Hun har ikke noget problem. Er det fedt, Lars? Det er det. Også fordi nu har man sådan en her, så man kan lege mere. Det kunne man jo ikke førhen, når man sender, og så starter Prøv man at tænke, at vi har den sidste år, der var 10 cm. Har du testet? det overlevede altså, at pilen var røget ud af pitten.